Papa, first time in the shirt, how does it feel? Hey, nice, I'm like a model. I'm ready to be a model, yeah. I like, I'm a photo model. You see, I like to moving left, right, yeah. Nico, tilbage i trøjen. Hvordan er det at have fået taget billeder af den igen? Jamen, det er super dejligt, synes jeg. Dejligt at bruge sin fritid på at skulle lave sådan noget her, men ja, det er fint. Det er det hårde arbejde, det her i forhold til uden. Ja, præcis. Ej, det er super. Det er faktisk meget sjovt også at være med nogle af de nye også og lave lidt fis og ballade. Så det har faktisk været, det har været en god oplevelse. Rune, du er med på fotoshoot. Hur känns det? Jo, det känns mycket bra. Första gången. Men som sagt, man ska vänja sig så, men det känns bra, det känns bra. Jag vet du hade lite kris över, du ikke nåt till förbi frisören innan gick det alligevel. Jamen det er jo altså jeg får en besked klokken 4 i går for dig, at jeg skal være her, og så ringer jeg til 6 frisører for at nå at ændre den her svamp jeg har siddende på hovedet, men det fik jeg så ikke lige mulighed for, men ja, jeg må klare det uden. Nu er jeg alligevel så gift i 5 år, så det betyder ikke så meget. Hvordan har du med at skulle være model? Ingen problem faktisk. Jeg tror, altså såklart, man vil gøre det i fremtiden. Det er noget, man gillar. Altså, så det er kul at teste på det nu. Lite grann så. You have practiced a goal celebration? Yeah, I practice. Yeah, you will see in the game when I score, pump one goal, and you will see this one.